som min mor altid sagde, du var så grim, da du var lille. Der kommer sådan nu på bordet, Hvem Kender Hvem, men jeg er på besøg af Søs Egelind og Pernille Højmark. Det er virkelig også godt være, der i gang med for hinanden. Du har en fantastisk begavelse menneskeligt. Se om jeg kan håndtere de højråbende konkurrenter, og om Søs har styr på Pernilles første gang. Jeg er ikke en, der har mistet min mødom på en romantisk måde. Nej, det er jeg sgu ikke. Hvor meget ved de gamle skuespillerinder og veninder i om hinanden? Vi konkurrerer jo i meget, Pernille og jeg, så det er også i aften. Det gør jeg. Det kommer helt sikkert ikke til at gå stille for sig på søndag kl. 21 på TV2 Charlie.